med at lege med Anton? Ja, altså... Jeg synes, han virker sådan ret sød om Anton. Ej, fuck, Julie! Du må altså ikke bande så meget, Julie, så kommer du til at brænde i helvede. Forresten, har du set det, jeg har lagt din AirTag i gang? Så har vi stadig masser af tid, for det her overhovedet kommer til at påvirke os. Ja, lad os lige kontakte basen, og så lige høre, hvad de har at sige til det første. Det er jo banebrydende. Et sort hul. Hvornår har du sidst set et sort hul? Ja. Det kan være banebrydende. Men vi er sammen om det her, ikke? Et sort hul. Nej, jeg synes, I leger her, og så ses vi på mandag. Det tror jeg, det er... Må vi ikke nok? Jeg er heller ikke sikker på, at Antons forældre, de er... Det må vi gerne, hvis bare vi kommer og kigge i morgen. Ja. Far, hvad laver du? Jeg henter dig, skat. Ikke også? Står du på en stige? Kom nu. Ned ad stigen? Ja. Hvad laver du? Nej, vi har 4 minutter! Nej, ved du godt. Drop det der, kom! Hvad fuck har du gjort? Hvad fuck har du gjort? Jeg snakker om det over en øl. Det er vores ansvar, og det er vores pligt at undersøge det yderligere, og det ved du også godt. Ja. Hvad hvis vi tager fejl? Det gør vi ikke. Vi har snakket med basen. Hvad der tager fejl af?